Hej derude. Den flyvende gris, det er jo den psykosociale rehabiliteringspris, som Dansk Selskab for Psykosocial Rehabilitering hvert år uddeler til en eller anden psykosocial rehabiliteringsindsats, som på særlig kreativ eller effektiv vis har fremmet det psykosociale arbejde i Danmark. Og formålet med prisen, det er jo, at vi rigtig gerne vil lyse på noget af alt det rigtig gode arbejde, som vi ved, at I derude går og laver hver dag. Nogle af de nytænkende og inspirerende indsatser, som vi ved er en del af jeres dagligdag. De kunne for eksempel indeholde særlige recovery-orienterede tiltag. Det kunne indeholde ting som social inklusion, empowerment eller måske noget praksisforskning eller en særlig måde at arbejde i partnerskaber på. Alle de kriterier for at blive indstillet til prisen, dem kan I læse op inde på hjemmesiden. Hvis I går ind på hjemmesiden, så kan I finde et afsnit om den psykosociale rehabiliteringspris, og derinde der er der også et indstillingsskema, hvor I kan indstille kandidater. Og vi har de seneste par år i selskabet uddelt prisen til nogle brugerorganisationer. Men det betyder jo ikke, at vi ikke også rigtig gerne vil lyse på noget af det gode arbejde, der foregår ude i de offentlige indsatser, for eksempel i de kommunale indsatser. Det vil vi nemlig rigtig gerne. Og derfor har vi brug for, at I går ind på hjemmesiden og indstiller nogle kandidater til at modtage prisen i 2016. Det skal I gøre inden den 23. september kl. 12. Vi glæder os til at høre fra jer.